kommer fra Odense, Hans Christian Andersen. Hans Christian Andersen er kendt for en meget berømt sætning, og det er, at rejse, det er at leve. At rejse i forskellige kulturer, det er også at leve, det er en oplevelse, det er en indsigt, en viden i en helt ny kultur, en helt ny verden, og det er at lære et andet menneske at kende. Og jeg synes, det er så smukt sagt. Jeg vil gerne med de ord starte med at sige tusind tak for arrangørerne. Jeg synes, det er en fantastisk ting, at man fejrer en kulturdag, og det er 4. år i træk. Jeg havde den glæde, at jeg også var her sidste år, og jeg synes, det er vigtigt med kulturelle arrangementer. Hvorfor nu det? Jo, det gør jeg, fordi kulturelle arrangementer giver en mulighed for at lære hinanden at kende, en mulighed for at snakke med hinanden, en mulighed for at deltage i hinandens liv. Der er en berømt tysk forfatter, der sagde, at angst æder sjælen op, og det er på vej. Og ofte oplever vi angst, fordi vi ikke kender hinanden. Vi har nogle, og jo mindre vi kender hinanden, jo større fordomme har vi om hinanden. Så derfor er der en alt grund til at prøve at bryde fordommene, prøve at bryde angsten og tage til store skridt og prøve at finde ud af, hvordan den anden er. Det er nu lavet Danmarks Radio en undersøgelse, der hedder en muslimsk nabo. En af de interessante ting, den her undersøgelse var, at der var rigtig mange fordomme omkring og snakke om, at der var en muslimsk nabo. Jeg har også opdaget, at